Johannes Evangeliet, kapitel 16. Jeg siger det, før det sker, for at I ikke skal miste troen. I vil blive smidt ud af synagogen. Ja, det vil komme så vidt, at de, der slår jer ihjel, vil mene, at de dermed tjener Gud. Og det vil de gøre, fordi de hverken kender min far eller mig. Men når forfølgelserne kommer, så husk på, hvad jeg nu har sagt til jer. Jeg har ikke sagt det før, for jeg har hele tiden været hos jer. Nu skal jeg snart tilbage til ham, der sendte mig, og ingen af jer spørger mig længere, hvor jeg går hen. I er fyldt af sorg og uro på grund af det, jeg har fortalt jer. Men I må tro mig, når jeg siger, at det er bedst for jer, at jeg går bort. Kun hvis jeg går bort, kan vejlederen komme til jer, og når jeg er gået bort herfra, vil jeg sende ham til jer. Når Helligånden kommer, vil han afsløre folks forkerte opfattelse af synd, retfærdighed og dom. Deres synd er, at de ikke tror på mig. Det er retfærdigt, at jeg går til faderen, og I derfor ikke længere kan se mig. Dommen består i, at denne verdens fyrste er dømt. Jeg har stadig meget at sige jer, som I ikke kan forstå endnu. Men når sandhedens ånd kommer, vil han vejlede jer til hele sandheden. Han vil ikke fremføre sine egne meninger, men det han hører mig sige, vil han give videre til jer, og han vil åbenbare for jer, hvad fremtiden bringer. Han vil ophøje og ære mig ved at tage imod det, jeg giver ham, og derefter åbenbare det for jer. Alt, hvad faderen har, er også mit. Det er derfor, jeg siger, at Helligånden vil tage imod det, jeg giver ham, og åbenbare det for jer. Snart ser I mig ikke mere, men lidt senere vil I se mig igen. Da spurgte disciplene hinanden, hvad mener han med, at vi snart ikke skal se ham mere, men at vi så lidt senere får ham at se igen? Og hvad mener han med, at han skal gå til faderen? Og at det skal ske snart? Vi forstår det ikke. Jesus var klar over, at de ønskede at spørge ham om det. Så han sagde, I spørger hinanden, hvad jeg mener med det, jeg sagde. Det siger jeg jer. Denne verden vil glæde sig over det, der skal ske med mig. Men I vil sørge og græde. Bagefter vil jeres sorg blive vendt til glæde. En kvinde glæder sig ikke til den smerte, der er forbundet med at føde. Men når barnet er født, glemmer hun smerterne af glæde over, at et lille menneskebarn er kommet til verden. Det samme gælder jer. I er ikke glade lige nu, men vi skal ses igen, og der skal I opleve en glæde i hjertet, som ingen kan tage fra jer. Når den tid kommer, skal I ikke længere bede mig om noget, for I kan gå direkte til faderen. Det siger jeg jer. Han vil give jer hvad som helst, I beder om i mit navn. Endnu har jeg ikke prøvet at bede om noget i mit navn. Bed i mit navn, og I skal få, så I kan blive fyldt af glæde. Indtil nu har jeg måttet tale til jer i billeder. Men den tid kommer, hvor det ikke er nødvendigt længere. Da vil jeg tale klart til jer om faderen. Når det sker, kan I også gå direkte til ham i mit navn. Det er ikke nødvendigt, at jeg går i forbøn for jer hos faderen. For han elsker jer, fordi I elsker mig, og fordi I tror, at jeg er kommet fra ham. Da jeg kom til denne verden, kom jeg fra faderen. Nu forlader jeg så denne verden, og er på vej tilbage til faderen. Disciplene udbrød. Nu taler du klart og ikke længere i billeder. Og nu forstår vi, at du ved alt, og at der ikke er grund til at stille spørgsmål ved det, du siger. Derfor tror vi på, at du er kommet fra Gud. Mund I nu også tror, sagde Jesus. Om ganske kort tid vil I være spredt fra alle vinde, og jeg vil stå alene tilbage.
men jeg er ikke alene for min far med mig. But I am not really alone, because the Father is with me. Jeg har sagt jer alt det her, for at I skal søge jeres fred hos mig. I denne verden vil I blive forfulgt, men vær ved godt mod, for jeg har sejret over verden. Johannes Evangeliet, kapitel 17. Derefter så Jesus op mod nattehimlen og sagde, Far, nu er tiden inde. Ophøj din søn, så jeg kan ophøje dig. So that the Son may give glory to you. Du har jo givet mig den højeste myndighed over hele menneskeheden, for at jeg kan give evigt liv til alle dem, du har givet mig. Det evige liv er at kende dig, den eneste sande Gud, og den frelser og Messias, som du har sendt. Jeg har æret dig her på jorden ved at fuldføre den opgave, du har givet mig. Far, ær du nu mig og fører mig tilbage til din herlighed, tilbage til den position, jeg havde hos dig, før verden blev skabt. Jeg har åbenbaret, hvem du er, for de mennesker, som du kaldte ud af verden og gav til mig. De var dine, men du gav dem til mig, og de har holdt fast ved dit ord. Nu forstår de, at alt, hvad jeg har, det har jeg fået fra dig. For de ord, jeg har fået fra dig, har jeg givet videre til dem, og de har taget imod dem. De ved nu, at jeg er kommet for dig, og at du har sendt mig. Jeg går i forbøn for dem, far. Jeg går ikke i forbøn for verden, men for dem, som du har givet mig. For de tilhører dig. Du og jeg har alt til fælles, og mine disciple har gjort mig ære. And all you have is mine. And my glory is shown through them. Nu kommer jeg til dig, for jeg skal ikke være i verden længere, men de skal leve i denne verden. Hellige far, hold din hånd over dem, som du har givet mig. Beskyt dem med den mægtige kraft, som du gav mig, for at de må blive et, ligesom vi er et. Just as you and I are one. Så længe jeg var hos dem, beskyttede jeg dem med din kraft. Jeg tog hånd om dem, så ikke en eneste af dem gik fortabt, undtagen ham, der måtte gå fortabt. Og på den måde blev skriften opfyldt. Nu er jeg på vej til dig, og jeg siger det her, mens jeg endnu er på denne jord, for at de må blive fyldt med min glæde. Jeg har indviet dem i dit budskab, og nu hader verden dem, fordi de ikke længere er en del af verden, ligesom jeg ikke er en del af den. Jeg beder dig ikke om at tage dem ud af verden, men om at beskytte dem fra den ondes angreb. Men de hører ikke til i verden, ligesom jeg ikke hører til i verden. Rens dem gennem dit ord, som er sandheden. Som du sendte mig til verden, sender jeg nu dem til verden. Jeg indvier mig selv til dig, for at også de, gennem erkendelsen af sandheden, må indvie sig helt til dig. Jeg beder ikke kun for dem, der er her, men også for dem, som i fremtiden kommer til tro på mig gennem deres vidnesbyrd. Jeg beder om, at de alle må blive et, ligesom du og jeg er et, så verden kan tro, at du har sendt mig. Den herlighed, du gav mig, har jeg givet videre til dem, for at de kan blive et, ligesom vi er et. Når jeg er et med dem, og du er et med mig, så er enheden fuldkommen. Så vil verden indse, at du har sendt mig, og at du elsker dem, ligesom du elsker mig. Far, mit ønske er, at de, som du har givet mig, må komme til det sted, hvor jeg tager hen, og at de må se den herlighed, som du har givet mig, fordi du har elsket mig fra før verden blev til. For you loved me before the world was made. Righteous Father, the world does not know you, but retfærdige far, selvom verden ikke kender dig, så kender jeg dig, og mine disciple her ved, at du har sendt mig. Jeg har vist dem, hvem du er. Og det vil jeg fortsætte med, for at den kærlighed, hvormed du har elsket mig, må være i dem, og jeg må være i dem.